Ja, det er Michael, eller skal vi kalde ham Crocodile Dundee? Vel, jeg håber, I kan se her ude, fordi så går jeg tager nemlig lige kablet herude. Vel, vi skal flytte den vandpumpe snart. Den skal vi lige have fundet ud af, hvor den skal stå. Vel, tænker jeg egentlig, at den skal stå herovre. Vi går ikke i gang med at komme de store slanger nu, fordi det er sent og opnår vores indstillelse nu. Men jeg har jo lovet det. Det her problem med kumpeslangerne. Yes. Jeg har fikset problemet. Vi bruger det her fjernvarmeslange her. Nå. Men først. Lige se. Vel. Lige se om vi har noget at klippe med. Lige se. Ja, den her. Det er fint. Men jeg tænker vi klipper skærmtrådene. Hvor er skærmen her? Egentlig her. Ja, det er fint. Skærmen skal nemlig her. Egentlig så begynder det at slå ud lidt nu. Fordi at det her krømpesæt her, det irriterer mig. Det er nemlig tilslutningssæt til rundindføringen, så der er jo ikke noget til kabelkappen. Vi skal jo ikke sidde udenfor, for det er stadigvæk en rundindføringstilslutning, vi laver. Men den her gang, så skal vi nemlig lige have delt dem af to. Se, nu er vi sådan set klar til at flette trådene. Men fordi vi skal have det her krumpe på, så tager vi lige det først. Og så tænker vi tager herfra. Yes. Yes. Herpå. Det her specielle krumpe her, det skal nemlig ligge der. Eller det skal egentlig ligge. Det er egentlig ligegyldigt. Jeg skal lægge den her vej. Den ligger her. Det er cold applied. Det kaldes et hybridsæt, det her. Jeg tror egentlig, det skal brændes, det her. But. Vi skal egentlig bare prøve her. Lige krammes ned her. Yes. Så skal der nemlig kraftigt isolerbånd på herop. Men det skal der også her. Så er det cold applied. Yes. Sådan her. Så kan jeg starte til at blive lidt. Nu sætter vi lige en rundindføring i vejen. Yes. Sådan her. Nå, nu skal vi have flettet trådskærmen. Det var egentlig hurtigt lige at cold apply den her. Det var egentlig fikst lige at tage den. Men når der er så store kabler, så plejer man nemlig ikke at flette skærmen. I stedet for snorer man den. Men det er faktisk ikke hele sandheden. Så man tager simpelthen en skærmtråd og vender rundt om. Jeg kan ikke huske, om de binder halvstik. Det gør jeg ikke. Det må nemlig kunne nå så langt. Så lægger man den ind til. Så tager man nemlig en med. Og binder på. Eller vi bliver ved, indtil vi er oppe ved toppen. Sådan her. Så skal kablet skulle være her.
Yes, så vi skal ikke lukke den her. Eller jeg sætter kun en på. Jeg tænker, det er lidt trivielt at se på. Så jeg sætter kabelsko. Man kunne godt flette den. Kunne man godt. Men det gør man ikke på så store kabler. Store kabler, der plejer man nemlig lige at snuppe dem. Det der med at flette, det bruger man på 10 kV, for der kan man godt tulle. Der kan man godt tulle. Kan ikke på 60 kV, der skal den bare. Altså, det var den ene. Så skal vi have den anden. Så i stedet for at splitte den, så snurrer man den nemlig. Det er egentlig ret snedigt, det her. De er lidt irrede, men det er fint. Det skal nok komme af, hvis der kommer, hvis det var, der kommer en kortslutning. Vel, så bruger man ikke sådan nogle irrede kabler. Hvor var det lige, kan se. Det er vigtigt, at de har sammenhængende. Så vi lader den ene være lidt længere end den. Det man så gør, det er, at man bukker den her tilbage, og så giver man den i den her. Så det gør man normalt ikke ude i marken, men det gør man, når man er mig. Den her er nemlig lige beskyttet den her. Men de her skærmtråd her, de er nemlig lidt specielle. Sådan der. Så skal vi have kabelskuestamperen. Den har vi her. Så skal I lige se med. Det skal I se der. Ved I hvad? Man behøver slet ikke at bruge specialværktøj for at stampe kabelsko. Det er egentlig bare her. Rigtig tang. Men vi sætter lige kabelskoen i tangen. Jeg kan huske, vi ikke havde en heldig oplevelse med den her i forsommer. Så den her, så tænker jeg lige at få se godt den. Jeg kan huske noget med, at den røg ud. Er det ikke rigtigt? Jo. Derfor lægger vi den lige ned, hvis vi selvfølgelig lige passer på, at der ikke kommer noget på alle lederne eller noget. Jamen, skal vi passe på, at det her ikke sætter sig. Det er bare at få den op. Hvad er skidt der? Ah! Det er vigtigt, at de er helt inde i. Ellers kan man nemlig ane mig. Så jeg lige kan se det. Yes, I kan se det. Godt. Så skal vi have alle håndværkers bedste ven. En hammer. Jeg vil lige se, om vi har en anden hammer, der er stærkere. Det har vi. Yes. Alle håndværkers bedste ven. En hammer. Men nu er den presset, men den skal lige have en til.
meget vigtigt, at den får det rigtige pres. Yes. Sådan der. Jeg har nemlig fået hammerslaget. Yes, det er flot der. Yes. Nu er det sjovt at have kabelsko. Jeg ønsker, vi kunne få dem her til 150 kvadrat. Det må jeg høre, om man kan få. Yes, ved I, hvordan tilslutningssæt til hornindføring fungerer? Har I set den der 50 kV gidsvideo fra Fester? Det virker egentlig på samme måde. Nu har vi fikseret enderne her. Yes. Så skal der krympe på herop til. Så skal den afisoleres her. Hertil. Og så skal isoleringen af. Det tager vi til sidst. Det vil altså sige, at der skal krympe på hele vejen herop til. Yes. Rent faktisk, fordi det er hornindføringsanlæg, så skal der rent faktisk krympe på meget længere op. Der skal nemlig krympe på helt herop til. Men det er jo ikke et langt stykke krymp. Det er flere stykker krymp, fordi at rent faktisk skal der en muffe på. Rent faktisk skal der krymp herop til. Herop til. Så skal der nemlig tallerkener på. Der skal lige en enkelt stump mastik på det der skærmtråd. Det vikler man bare lige rundt om skærmtrådene, sådan der. Krømt på herop til, så skal skærmtrådene nemlig ud, og så skal de snores rundt om kablet deroppe ved. Vel, det er til sidst, man gør det. Og så skal krømt på herop til. Se, nu er det jo specielt, fordi at hornindføringssæt, de normalt leveres til hornindføringstilslutninger. Derfor skal der selvfølgelig røde tape på udvendigt. Fordi det skal sidde udenfor. Og det tape skal jeg selvfølgelig ud og købe. Det har jeg ikke liggende herhjemme. Der skal altid røde tape på sådan en hornindføringstilslutning, så det skal sidde udenfor. Fordi at hornindføringen skal sidde herop. Men det står altså ikke, kan se. Og se her. Så er det færdigt. Dejligt kabel. 60 kV. Og aluskærm jord. Yes, vi er der næsten. Aluminiumskærmen har ikke så stort tværsnit, men det er en del af skærmen, derfor skal den jordes også. Jord, alt det kan du have. Vel, man ser ikke så pæn ud heroppe, så den skal laves senere. Men nu har vi en kabelskuestamper, som den er jeg glad for. Vel, heroppe med alu-lederen, der skal vi have presset et alu-rør fladt. Det skal jeg nok lige finde ud af, hvordan vi gør. Vi skal lige have fundet aluminiumsrør, der er langt nok, eller bredt nok. Så tænker jeg egentlig, at vi presser det fladt og laver en kabelsko, fordi de er så dyre. Vel, det er ikke sådan, man gør det, men det er sådan, jeg gør det, fordi mit hornindføringssæt, det her. Vel, nu ved vi, at hornindføringssættet virker, så vi skal have købt lidt mere, jeg tænker. Fordi vi skal snart have tilkoblet et 10 kV APB-kabel, et af dem derovre. Men jeg kan lige vise jer. Vel, de næste videoer, hvor jeg arbejder på det her 60 kV niveau, der kommer der nogle mindre tale og mere visning. Fordi at rent faktisk er planen, at man skal se det. Se mig arbejde. Mellem også de engelske visninger, så du kan. Vældig kamerastativ har spart mig for meget. Jeg har spart mig for rigtig meget arbejde. De her skærmtråd skal vi lige have op med det samme. Fordi dem kan man få i fødderne. Så dem vil vi gerne lige have op. Vel, jeg har altid sko på her. Jeg har næsten altid sko på.
der er nogen, der er nogle svin nede i muffekrammen, der ikke rydder op efter sig. Jeg har ikke set nogen gøre det endnu, men der er nogen, der ikke glemmer det. Jeg håber ikke, men der er nogle gange, de her skærmtråd bliver glemt. Derfor alt de her en spildbakke under dine kabler, også hvis vi skal svine med PB-kabler. Ja, der kan være meget olie i. Ser op under en warning flag. Men jeg tænker egentlig, at jeg viber de her APB-kabler, så det kommer til at blive coverkappe-kabler. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan man gør. Så vi skal have fat i noget kraftigt cover her senere. Det bliver nok 22-25 mm. Ja, så vi skal lige have den her stamper, som jeg kalder den kabelskru-stamperen indunder. Men det hedder det vist ikke, men det kalder jeg det. Yes. 60 kV bundsektion færdig. I morgen tænker jeg, at vi krumper toppen på. Topsektionen på. Jeg skal kun på apoteket. Nå, altså. De her APB-kabler her, der er også en 10 kV kabel. Men det er fordi, det skal ind i en hornindføring, at det er afisoleret på den måde. Vel, det er ikke et opgave, der er haster lige nu. Det er bare at lave klar til det. De her APB-kabler, de skal vibes. Også fordi, de skal ind i en hornindføring. Så derfor skal de vibes med plastkabel. Eller med plastslange. Planen er derovre, at der skal vibes to med bly eller med kover skærm. Vibningen sker selvfølgelig med et standard krympe kværkformgås, men så viber jeg dem så bagefter udenfor, så man kan få tre indafslutningskabler på. Cirkulationspump er relativt speciel. Kraftig cirkulationspump, eller en vandværkspump kalder man den. Spildevandspumpeprojektet. Ja. Det hele er egentlig lavet og klar. Vel, nu har vi 60 kV sættet. Krømpesæt, yes. Nu skal vi have bundet movesættet på. Vel, det her kamerastativ her, det ser ikke ud af meget, men det er faktisk noget, der kan spare mig for en rigtig masse tid og planlægning af videoer. Hornindføring Ultima ligger strålende på sin nye plads. Den er rigtig glad. Nu er den forladt by og kover. Nå, men man kan jo se mit værksted, det er jo sådan lidt nyt. Relativt nyt, og det er ikke færdigt herinde. Det skal lige laves færdigt. Men jeg har noget andet nu. Jeg har en anden lille deal. Det her skal vi lige passe på. Vi må aldrig lægge den her nu. Vi skal lige passe på det her 60 kV hjemmemuffet. Det er ret dyrt det her sæt her. Det koster 25.000 hvis man skal købe det. Hornindføringssættet koster nok 100.000 hvis du spørger mig. Nå, hvad er så det næste? Slamsugerslangen. Vel, den tager vi en anden dag. Hornindføring Ultima 13C ligger her ved at blive malet og relokeret. Vel, egentlig er opgaven, at den skal laves om, således at man kan åbne den, og det er jo ikke skridt fremad. Jeg har købt nogle vingemøtrikker, fordi jeg tænker egentlig, at vi skal have lavet det, så man kan åbne den og lukke den. Vel, tænker egentlig, at det bliver her, den skal åbnes og lukkes. Så tænker jeg egentlig, at det bliver her. Der, i det hul der. Så sætter vi lige en vingemøtrik på, så bruger vi den lige ud og sætter et kraftigt stykke træ, hvor vi kan sætte nogle gevind ind i. Vi skal lige have fundet noget kernetræ eller et eller andet. Jeg tror, vi har et skaft liggende her et eller andet sted. Ellers så går jeg lige ud og plønder et stykke kernetræ et eller andet sted, som vi laver bunden af. Eller gevinden af. Fordi at gevinden skal være stærk. Der er en masse af de her hornindføringer, der er modificeret, der skal have lavet gevind, og de skal være ret stærke, de her gevind. Den her, den er egentlig bare lige blevet modificeret, mens vi har hornindføring X skilt af. Hornindføring X skal nemlig ind og repareres. Så skal den her vibes med sølv, metalmaling og med sandpapir. Fordi du kan godt mærke her, at det er ikke det er fint det her, men vi skal faktisk have sandpapir. Fint sandpapir for at blive ligesom metal. Så skal de der hjemmelavede horn tilbage. De her, de skal selvfølgelig også lige vibes igen, så de kommer til at skinne. Det her, det skinner ikke nok, så de skal lige have en tur til.
Jeg tror, der skulle gerne ligge tre der. Yes, så er der et sikringsfelt. Det skal også laves. Vel, det har været nogle hårde uger. Men jeg ved, hvad det gode er. Det er, det bliver bedre hen ad vejen. Vel, vi skal egentlig lige have styr på, hvor mange klemmer, der ligger for hornindføring. Ikke? Der er ikke nogen, der er tabt nogen steder. Det ved jeg. Men vi skal lige have styr på dem. Fordi så skal vi have samlet hornindføring X igen. Den her hornindføring X, som står her, den skal samles igen. Vel, kassen skal støbes i aluminium. Se, det der, det ser ikke særlig pænt ud. Det er der nogle andre, der har lavet. Vel, vi har egentlig 10 kHz kabel, der allerede er monteret. Men det her, det bliver faktisk et af de bedste kabler. Vel, det skal jeg sørge for, at det bliver. Så en af grunden til, at der kun skal cold applied tape nede i nederst, det er egentlig fordi, at hernede, der skal nemlig røde tape rundt om hele vejen op. Der skal nemlig ikke krympe på nede i bunden, fordi det er et hornindføringssæt. Nemlig det der galt. Vel, det er lidt voldsomt at bruge sådan et sæt til 60 kV. Derfor har jeg lige nuppet den krympeslange og noget mastik derfra, og de andre hornindføringssæt. Og så har jeg selvfølgelig købt, ikke at forglemme, tallerkenerne. Vel, jeg håber, de skal skubbes på. Men jeg kan ikke vide det. Nu har jeg købt nogle stykker. Vel, der er nogle af kablerne, der skal tallerkener på. Men jeg regner med, at de her, de er fine nok til det her. Alle de andre, der er de tallerkener på, der skal være. Vel, de skulle gerne kunne nå rundt om 57 mm. Og så skal der så krympes. Så er der selvfølgelig nogen, der spørger, hvorfor køber du ikke noget røde faseslange? Nej, nej, nej. Fordi at det her, det er ikke et højspændingssendemuffelskit. Det her, det er et hornindføringssæt. Det er nemlig lidt specielt, for det skal jeg nok forklare lidt senere hen. Vel, det her kabel er lidt voldsomt at have med nede i byen, men det er ikke ment som et våben. Vel, i hvert fald ikke et slagvåben, hvis man tror på alt det der hokus pokus der, så tænker jeg ikke, det er et slagvåben. Ej, kraftigt tryllestav. Vel, det er også til svendeprøven, hvis jeg skal have den på SD i Odense. Så tænker jeg egentlig, at jeg tager den her med. Nå, så Sanne. Det er de 60 kV kabel. Så Sanne ved I selvfølgelig ikke, hvem det er, men det gør jeg. Og der ligger en save derovre. Den skal vi lige have styr på. Det er nok min save, der ligger der fremover. Vel, det er det pissegodt. Se, hvis vores elnet ser den her, så bliver jeg glad. Fordi rent faktisk vil jeg gerne arbejde for dem. Jeg vil faktisk hellere arbejde for dem end Trefor. Men, vel, Trefor har faktisk så mange gode ting, og både 10 og 60 kV. Jeg kan ikke håndtere de der 60 kV. Jeg synes ikke, det er sjovt. Vel, man er to om det, men nej, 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 nej. Jeg vil gerne kunne stå og hygge mig, mens jeg gør det. Så, ved hvad? Jeg tror, jeg holder mig til 10 kV. Det er fint, mere end rigeligt til mig. Det er også derfor, jeg er gået i gang med at montere den her, så jeg har 60 kV kabel, så det ikke begynder at trække i mig. Vel, det er noget mærkeligt noget, det her med at kompensere interesser, og jeg skal til at snakke en masse om det nu. Vel, jeg havde egentlig lovet, at vi skulle til at insinuere Kuwait-ankoblingen, men problemet lidt med den er, at at Kuwait-ankoblingen kan ikke rigtig laves, før vi har motoren klar og pumpen klar. Så vi bliver nødt til at insonere den på en spildevandspump. Vel, det har jeg også tænkt mig at gøre. Men det tager noget tid. Det tager faktisk rigtig lang tid at insonere. Vi skal have fundet ud af, om den rute, jeg har liggende indenfor, den er stor nok til det her. Så tænker jeg nemlig, at vi skifter ruter hele muligheden. Ruteren er smadret her. Jeg tænker faktisk, vi bygger routeren. Jeg kan faktisk lige se, hvor meget der er i stykker på den her. Vel, jeg ved, der er en masse inde i den, der skal skilles ad. Jeg tænker faktisk, vi skærer meget af det ud i træ og sætter ind i. Eller selvfølgelig med kraftig belægning nede under og sådan noget, selvfølgelig. Men jeg tænker faktisk, vi laver en træudskæring dernede med et stort kopbord formentlig. Fordi at der er en gammel pumpemotor inde i, vi ikke kan bruge til noget. Vel, jeg ved ikke, om vi kan bruge den til noget.
Jeg ser lige, om vi kan modificere pumpesættet. Så skal vi have den tætnet. Men det er egentlig ikke det, vi skal snakke om nu. Vi skulle egentlig kun lige ned og montere det her pumpesæt her. Vi vil se, eller gør det klar til i morgen. For i morgen, der skal vi have... Vel, jeg tror faktisk, slangerne ligger. Vi skal have den her på. Yes. Og vi skal have den her på heroppe. Egentlig skal der jo ikke noget på kablet heroppe, fordi det kaldes en topboldkabel. Det kaldes også Sevastopol-kabler. Men det skal jeg nok vende tilbage til, når der skal monteres coronaringen deroppe. Så skal jeg nemlig vise jer, hvad Sevastopol-coronaringen er. Og det er jo ikke noget, jeg har grebet ud af den blå luft. Det er jo en betegnelse fra 2014, vi faktisk skal ved at bygge. Og det er et særdeles kraftigt stykke kabel. Og det er et særdeles kraftigt, den der skal op i toppen. Derfor skal der ikke alu, mediums på, eller kabelsko på. Men der skal selvfølgelig noget belægningstape og noget på, fordi vi skal beskytte dem over regn, så skal der lige en endcap på, mens at man ikke bruger den. Derfor monterer vi selvfølgelig ikke selve... jeg tænker egentlig at afisolere pæksen, så man kan komme ind til pæksen. Og så skal vi have den her på. Den sidder helt oppe i toppen. Derfor skal vi selvfølgelig have pæksen afisoleret, men det er et mystisk krympesæt, det her. Vi skal egentlig have den her. Yes. Den skal vi have her. Vent lige lidt. Jeg har da ikke skåret topstykket. Nej, det har jeg ikke. Den her skal sidde her. Men den skal faktisk deles op, for den skal kun være så lang. Og så skal den sidde oppe i toppen også. Yes. Jeg går lige og stusser lidt over, om vi sætter topstykket på. Vi kan godt sætte tallerkenerne på, selvom vi ikke sætter topstykket på. Der skal nemlig sidde 7 tallerkener med ens afstand imellem. Og det er en meget svær opgave. Den anden endeafslutning var der jo kun én tallerken på, men det her det er jo en masteropgave, fordi at der rent faktisk vil blive sat tape på, der hvor tallerkenerne skal sidde. Vel, jeg skal lige se, om vi har noget vaseline, hvis vi nu skal have tallerkenen skubbet op. Jeg regner med, at det kan lidt let gå på. Men det er en vanskelig opgave, det her. Det er en af de vanskeligste, der er lavet i det her værksted her. Vel, der har været vanskelige opgaver, men det her det er nok en af de sværeste. Fordi at det er rent faktisk skæld om det her kabel her. Så derfor gør jeg det i morgen, så vidt muligt. Og det ser det ud til, at jeg kan. Vel, jeg tænker egentlig, at jeg starter morgendagen med at hente tape og alle de andre ting, jeg skal bruge nede i byen. Når jeg har hentet det, så tænker jeg egentlig at montere det. Ganske simpelt. Vel, det må være det for i dag. Michael, han er træt, og han skal ind og sidde og programmere. Eller ikke programmere, han skal ind og arbejde med lov om tiltrækning. Så I må have det rigtig godt. Hej hej.